Jeg er nået så langt som til at skulle lukke min højre knapstolpe her, den med knaphullerne i A, med italiensk aflukning. Og jeg vil gerne lige vise, hvordan jeg gør det på en måde, så det bliver rigtig pænt. Jeg har en af mine opsamlede masker her langs forstykket tilbage. Og jeg har lige strikket en pind fra vrangsiden. Og normalt så tager jeg min sidste maske vrangløst af, men i det her tilfælde, der har jeg lige strikket den ret. Og nu går jeg klar til at sy med italiensk, eller afluk med italiensk aflukning her, på fuldstændig normal vis. Og jeg går lige klar til at skulle strikke eller sy ret igennem her. Det er min retmaske, jeg har fået, så derfor så skal jeg også sy ret igennem den efterfølgende vrangmaske, så jeg kan tage den her ret af. Trækker til. Nu er min første maske en vrangmaske. Så jeg ser frem ind i den efterfølgende retmaske. Og så tager jeg masken her frem. Og så skal jeg lige huske at tage masken af. Sådan der. Så skal jeg gøre klar til at kunne se ret ind i min rangmaske. Og så tager jeg min retmaske. Jeg skal huske at køre den af, sådan der, og lige trække til. Så syr jeg vrang ind igennem min vrangmaske. Og tager vrangmasken af her, sådan der. Og så jeg masken af der. Alright. Syr ret ind i min vrangmaske, tager min retmaske ret af her. Syr vrang ind igennem retmasken og tager vrangmasken. Igennem vrangmasken her. Nu vil jeg lige ved at være derovre, hvor jeg skal vise den sidste detalje. Og tage vrangmasken. Der. Og så er det lige ved at være tid. Syr vrang ind igennem retmasken. Og tager vrangmasken. Vrang af, sådan der. Lige napper den af. Jeg skal lige sy en til maske, så jeg syr. Gør klar til at sy ret ind igennem vrangmasken her. Og tager den, altså retmasken ret af her. Sådan her. Nå, så skal jeg sy
trang ind i min retmaske her, og der er det så, at jeg faktisk syr ret, eller slår vrang ind igennem både min retmaske og den sidste maske af de opsamlede masker. Nu fik jeg selvfølgelig færdig en hel masse ting om sådan. Sådan der. Jeg strammer lige lidt til der. Og så skal jeg tage min vrangmaske vrang af. Sådan her. Og så tager jeg simpelthen bare og tager det hele af nu. Og strammer til. Og strammer til heromme også. Og så hæfter jeg selvfølgelig de to tråde. Sådan.